Hej alle sammen, og velkommen til. I dag vil jeg gerne vise min månedspakke for mycreativescrapbook.com. Jeg tager det lige ud af æsken her. Jeg kunne lige åbne æsken. Fordi den fylder nemlig så meget nemlig. Og så får man sådan en skrivelse her hver eneste måned. Der kommer de så med nogle forslag, hvordan og hvorledes man kan lave nogle forskellige ting herpå. Men lad os lige kigge, hvad der er indeni. Der er sådan nogle små flager, guldflager. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det er fra Finnebra, Prima Marketing. Og jeg tager lige det hele ud af posen her, tror jeg. Der er mange ting den her gang, kan jeg se. Dejligt. Og så er der nogle forskellige blomster. Sådan her. Og det var en sjov måde, de har pakket dem ind på. Det ser da meget godt ud. Det er nogle dejlige farver, de har valgt den her gang. Ej, se lige den her. Nu er jeg helt solgt. Så lige mine farver. Det kunne ikke blive bedre. Det er lige her. Og så er der nogle ephemera. Og nogle stickers. Vi kan se stikkelsen her. Og de her ephemera, der er her. Der er lidt af hvert i. Så er der en... Jeg ved ikke lige, hvorfor de har sat en plads på den her. Det er et chipboard. Embellishment. Hvor er den fin. Og en kæmpe stor stencil her. Hold da fast. Den er også fed, hva? Så skal man lave sådan nogle faner der. Den er også meget fed. Lad os se papiret her. De er meget fede, dem her. Man kan lige proppe dem på et kort, så er der et fint kort. Det er også meget fed baggrund. Jeg lægger dem lige her, for eksempel. Det kan blive liggende herovre. Jeg prøver lige at se den her. Men den er jo næsten slet ikke at bruge det, fordi det er sådan noget fint noget, jo, ikke? Den er også meget fin, den her bagside her. Det ser også godt ud. Også fed bagside. Og det her, det er kun fra Prima Marketing indtil videre, kan jeg se. Det her også. Det er godt nok noget fedt papir den her gang. Hold da op. Og der tog den her dejligt. Den ligger de bagerst her. Så den her. Også Prima Marketing. Jamen altså, der er ikke et øje, der er tørt her. Hvis der er nogen, der er i tvivl, så skal jeg have Prima Marketing. Også her, og der kan du igen klippe ud og lave, hvad det er, du har lyst til. Og også her, det er den samme som før. Og det her, det er den samme som den anden der. Okay, så vi har to af de her tre her. Dem her. Super. Super, super. Og jeg kan se, at jeg har fået rykket det hele her. Jeg beklager meget. Jeg skal lige se, om jeg kan få sat den på plads igen her. Og bare lige zoome lidt ind, hvis jeg kan.
Jeg ved ikke lige, hvad der sker her. Sådan, ja. Så må I bare kunne se lidt af mit bord herover. Det gør heller ikke så meget. Der. Okay, men dem vi havde en tag, dem lægger jeg lige til side. Ej, vi kan også bare lægge dem sammen med de andre her. Det gør ikke noget. Lægger dem bare ind her. Jeg tror, hvorfor den bliver ved med at gå og vende og dreje sig, det er fordi, jeg har en ledning hængende lige her. Jeg kan ikke få den op og hænge nogen steder, men jeg har overvejet at få lavet en forlænget ledning herovre bagved. Så man altså jeg ikke kommer til at rykke på det hele tiden. Det er ret irriterende. Jeg gjorde det også ved den sidste film, og det var sådan lidt øveagtigt. Men der er ikke noget at gøre ved det. Sådan der, så er vi for at lave dem. Jeg er ikke glad, vi har gjort det sådan. Nå, lad os så se. Vi skal have lavet nogle kort jo. Det er jo derfor, vi har åbnet pakken. Og som jeg har sagt nogle gange efterhånden, jeg er ked af det her. Det er en månedspakke, som der kom i januar måned her. Men jeg har simpelthen ikke haft overskud eller tid eller noget som helst til at lave noget med det. Så derfor går vi i gang nu. Først og fremmest skal vi jo have noget kort øjeblik. Jeg skal simpelthen jeg har lavet dem. Jeg troede ellers, jeg havde flere, men det havde jeg så ikke. Så vi tager bare lige noget karton her. Og så tager vi min skæremaskine. Sådan der. Jeg tror, vi laver den. Så den hedder 14 gange 14. Nu siger vi 14 her. Så falser vi. Åh, jeg skal slå den ud. Det var vist på, at vi ikke kommer til at rykke på det her. Og 28. Og nu skærer vi også. Sådan der. Vi laver de et par stykker her. Og vi gør det her først på 14. Falser på 14. Og skærer på 28. Sådan der. Vi tager lige to mere. Bare lige sådan, så vi har. Sådan der. Jeg synes, det er sjovt, at der kommer sådan en stor stencil. Når alt kartonet, det har mærke, altså ikke mærke, det har pynt på sig. Så det er lidt sjovt, at de så giver sådan en stencil med. Men, sådan er det jo. Man kan jo bruge det til mange andre ting, end lige til sit kort, halløj her. Jeg har jo også lige lavet Tonic Studio Craft Kit. Der brugte jeg jo heller ikke alle ting. Det gør jeg jo ikke.
Jeg prøver lige bare lige sådan lidt, sådan, så man lige kan få en fornemmelse af, hvad er det, man kan lave med det her kit her. Og så har jeg det også til andre gode gange, sådan, så jeg kan altid lige lave mig et kort, hvis jeg lige ved det. Det er meget godt. Eller hvis jeg selv lige kommer i tvivl om, hvordan var det nu lige, så kan jeg lige gå tilbage til min film her og kigge. Det er også godt, synes jeg. Så kan vi lige have lejr lige at vide her. Der kan man jo lave en masse dejlige tags for det her. Vi kan lige have alle de der små væk her. Så laver vi lige den her herover. Og dem her kan man jo bruge til at stemple noget tekst på. Sådan der. Så skal vi lige beslutte os for, hvad for noget karton vi vil bruge her. Så det man kan gøre, det er, at man tager lige sit hvide karton her og lægger den op til her. Og siger, er det noget, man godt kunne tænke sig at bygge ud på? Eller er det ikke? Eller vil vi bruge det som en baggrund og proppe noget ekstra på? Da kunne man jo gøre det sådan her, jo. Det kunne man godt, faktisk. Det tror jeg faktisk, jeg vil gøre med den her. Så vi siger, at den her, den skal være, vi fjerner lige først den nederste. Og vi gør det her først. Den var 14, så vi siger 13,75. Sådan der. Det samme gør vi også her, 13,75. Det var ikke 13,75 det her. Jo, det var det. Nej, det var det ikke. Jo, du siger, jeg sidder og tænker på 14 nu. 13,75. Yes, den er god nok. Vil vi have den så der? Eller vil vi have den med det andet på? Sådan bliver sådan her i stedet for. Det skal man lige huske. Og lige tjekke ordentligt op, om det er noget, man vil have. Det ikke vil have. Nej, jeg vil godt have den første her, vi havde her. Så 13,75. Der. Det skal vi ned. Så har vi den der. Og vi laver den en gang til. Den skal så ikke være 13,75, fordi den her, den skal jo gå. Det skulle have været mindre. Okay, vi laver den her 13,75. Der. Så vender vi den om. Så har vi den her. Sådan der. Så skal vi have den her. Se, og det her kan vi også bruge til noget tag. Super smart. Så har vi den her. 13,75, så siger vi. Så vi 13,5 måske. Lad os lige prøve. Lad os se, om det er nok. Er det det, vi fjerner? 13,75. Her. Lad os lige kigge her. Det er ikke helt nok. Åh, vel. Jeg tager lige lidt mere af. Siger vi 13,25. Sådan der. Og her også 13,25. Sådan der. Og dem her kan vi også lige bruge til noget restekort eller noget, hvis jeg ellers kan få den op. Det kunne jeg ikke. Så må vi låne her.
Jeg skal lige få fjernet noget af de her fnuller ned i. Det er vigtigt, at man lige får det fjernet en gang imellem. Sådan der. Derop. Lad os så se. Meget bedre. Godt, det var til det ene her. Hvad skal vi så have til det andet kort? Vi lægger lige den der rest væk her. Jeg tror, vi laver et kort mere. Den mister gang. Ja, den mister for meget, så den skal vi ikke have gang i her. Selvfølgelig også lave den her. Nej, den vil jeg ikke have. Vi skal også lige have klippet nogle af dem her ud, tænker jeg. Ja. Vi har sådan en her. Den går nok meget mørk, men det gør ikke noget. Den kan vi godt lige nå at få lidt mere af her, kan jeg se. Den klipper vi lige. Den har vi også to af, godt. Så vi gør det lige her. Skal vi tage den på 13,75 eller hvad? Så har vi ham på den anden side. Vil det være pænere måske? Vi skærer den lige sådan her på 13,75. Sådan der. Jeg gør lige den her væk her. Her 13,75. Så kan vi bruge den her som baggrund. Og den her 13,75. Til tak. 13,25. Så mister vi noget af det. Det gør ikke noget. Sådan der. Så kan vi lige se, hvordan det vil se ud her. Og nu der er en lidt anderledes kant her. Eller også kunne man vende den om sådan her. Og så lægge et eller andet hen på her. Det finder vi ud af. Men til at starte med, vender vi den lige om igen. Sådan der. Sådan der. Vi kigger lige igen her. Vi lægger lige ned. Det var den her. Og vi har to af dem der. Det er nok meget store dem her. Og det vil altså være meget pænt med noget af det her. Det vil vi gerne lige have noget med. Og så har vi det her også. Vi prøver lige her. Så vi tager den her. Den er 14, så jeg tror, jeg siger, at den her den skal være 13. Sådan der. Og så tager vi den her på 13. 13,5. 13,5. Sådan der, fordi så kan vi have den her på. Et kort her, og så måske proppe noget ekstra udenover. Sådan der. Hvordan ser den her ud her? Jeg tror, jeg skærer den over her. Og så gemmer det der til et tag.
kunne man måske prøve. Okay. Og den her, den er måske for stor til mit kort. Det er den lidt. Ellers ville det jo være flot med den her inde bagved jo. Det ville være super flot. Meget stikket ud over. Ja, det er ikke til at hitte ud af. Når det er på den måde der. Vi prøver lige at kigge på noget andet her, vi har. Det var den der, vi brugte. Lad mig lige prøve noget her. Nej. Den her skal næsten have en baggrund for sig selv. Det gør vi lige her. Så siger vi 13,5. Hvad får jeg så med her? Det kan vi godt. Sådan der. Rigtig flot det her. Eller så kan man vende den om. Og det var faktisk også meget flot. Lad os lige prøve med den her på. Vi skal lige have klippet lidt af den her. Den har cirka samme mønster. Både bund og top her. Det passer meget godt. Sådan der. Ej, det skal være den her side her så. Yes, så tager vi den der. Eller hvad, lad os lige se her. Ej, det vil se flot ud. Vi tager lige den her. Den havde 13,5 her, mener jeg. Ja. Så tager vi også 13,5 her. Sådan der, og så kan jeg bruge den der også til, tak. Sådan der. Sådan der. Yes. Og så den her herovre. Vi prøver her. Der havde vi allerede noget her. Mhm. Sådan der. Så skal vi lige have skrevet nogle af dem her ud. Der tror jeg bare, jeg tager min store saks i stedet for. Jeg tror, jeg gør det lidt nemmere. Så skal vi se. Hvis vi lige starter med at klippe bunden af her. Klippe op her. Der. Og den kan vi klippe over her. Der.
Jeg ser her, der skal der næsten ikke mere af det her krimskrams på her. Så lægger vi det her op. Den her er for stor. Alt for stor til at putte på. Jo, den kan komme herop til. Of all the paths you take in life, make sure a few are less traveled. Mhm. Den store hernede kan vi heller ikke rigtig bruge her. Sådan der. Og nu skal vi vende den om. Så blev det lige pludselig noget andet. Det blev et helt andet look her. Men til videre synes jeg, at det der det ser rigtig godt ud. Jeg kan klippe den her helt. Ordentligt, kan jeg se. Sådan der. De er godt nok store, dem her. Jeg synes, det her det var pænest. Sådan der. Skal vi have noget bagved her? Tror jeg ikke. Man kan jo også lægge dem sådan lidt for skudt af hinanden, hvis man vil det. Altså sådan her. Nå, indtil videre bliver det sådan her, med de to her. Sådan der, lad os se her. Hvad kunne vi tænke os at putte på? Kunne vi putte hernede? Vi skal lige klippe den hvide kant af, kan jeg se. Skulle lige klippe den her også, eller hvad? Nu skal vi sætte den sådan her. Det ser også meget godt ud.
fordi, jeg gerne vil have de her sommerfugle frem her. Dem kan jeg rigtig godt lide. Men jeg bliver nok nødt til at dække nogle af dem, desværre. Vi kan lige prøve at have den der. Og her, der havde vi jo det her. Vi prøver det på birkasse af. For at få en lyser baggrund. Så er kortet faktisk stort set færdigt også det her. Okay, vi begynder lige at klistre. Jeg lægger lige dem her væk her. Så er det begge vejen. Undskyld, jeg skulle lige have en tår af min kaffe. Nå, lad os se. Vi prøver heller ikke den her. Den kan du godt komme over til et andet her. Og det her, det er noget pynt og sådan. Det kan vi jo lige kigge på bagefter. Hvordan er det, vi gør. Men først tænker jeg, at vi skal lige have nogle puder her. Og noget tape her. Jeg starter med at gøre sådan her. Jeg skal gøre dem her. Sådan der. Sådan der. Så har vi den næste, den her. Og så får vi da også lige lavet et par kort, må man sige. Og der skulle nok have været nogle puder på her. Pyt nu med det. Sådan. Og derudover så laver vi lige noget her. Vi kan jo lige så godt bruge dem, vi har jo. Journey. Kunne det være kamera? Born to make stories. Wild soul. Det blå, så har vi jo allerede der. Ja. Måske den her. Nej. Nej. Jeg tror, vi finder noget tekst her. De går nok meget små. Lad os lige se, hvad der er herinde. Kan man åbne dem op her nu, men kan man ikke. Det håbede jeg lige på, at man lige kunne åbne den her. Nå. Vi må se, om vi kan åbne den op her. Og bare se, når man så er færdig med den her.
så kan man bruge baghalvøjen her. Det er super godt. Nå, lad os lige se her. Nå, jeg klipper den over. Nu gider jeg ikke at fumle mere med det her. Og så skynder vi os at smide den ud. Lad os se. Noget lys noget her også. Nej. Vi har noget lys her. Beautiful. Hvor er den stor en, den her? Også den der. Det skal ikke være alt det her mørke noget her. Laugh. Nej. Den her måske. Sådan der. Og så kan man lige skrive tillykke hernede måske. Ja, det er jo et godt spørgsmål, hvad vi skal gøre her. Beautiful. Ui, det er svært. Jeg synes, den er svær den her gang. Meget svær. Vi kan sætte den der. Det gør vi. Vi sætter den her. Og det her, det er ganske almindelig bogbinderlim. Købt hos Hobbytik. Hvad mener jeg? Det hedder noget med danalim eller sådan noget. Sådan der. Sådan. Så er den færdig. Fint. Den blev fint. Så tager vi den her, og der tror jeg, at vi tager noget dobbeltklippende tape med dem her. Men først skal vi have den der på. Jeg kan selvfølgelig også bare gøre sådan her, putte den på sådan. Sådan der. Hvis man nu er i tvivl, og man nu sætter den rigtigt, så kan man putte limen på her. Og så lægger du den ned sådan her. Og så holder du godt fast, vel at mærke, og ikke skubber den. Sådan der. Løfter du op her, og så fjerner du den der beskyttelse der. Og lægger den ned på. Sådan der. Og så den sidste her. Så har vi den lige der, hvor det er, vi gerne vil have den. Den næste her vender vi om og putter puder på. Og de her puder her, de er for en af de biltimmer. Til næsten ingen penge. Men ellers så kan man sagtens købe dem hos de forskellige hobbyforretninger. Der er i et mærke fra
Joy, og der er Photonic Studio Craft Kit. Der var det i der engang. Jeg går ud fra, at de også har det på Photonic Studio siden. Sådan der. Og her skal vi så huske at lægge den rigtigt. Fordi de der puder der, de klæber bare godt. Kom den nok lige lidt for højt op, kan I se der. Og se her, man kan ikke pille det af. Det sitter bare fast nu. Så det må lige være sådan der. Nå. Vi skulle faktisk have nogle tekster frem jo. Noget, der siger tillykke med fødselsdagen, eller noget af den stil her. Fordi de her, de er lige små nok. The best is yet to come. Hello weekend. Ja, det er mere sådan, det er ikke så meget til kort, det her. Det er jo mere til journals og sådan noget, synes jeg. Nå, lad mig lige se, om jeg kan finde nogle danske tekster. Det har vi lige her. Jeg sidder lige og kigger ned i min pose her. Det er for småt. Det var for skævt. Den her kan vi bruge. Den er meget fin. Det er fra NHH Design. Den har jeg brugt en del gange, kan I nok se. Og kan vi lige have noget ved karton her? Og så tager vi lige denne her. Lægger den her op. Jeg rydder lige op, så alle de kan være her. Sådan der, vi tager den her. Og den her, den hedder Tillykke med blomster A7. Jeg har givet 25 kroner for dem i tilbud. Jeg tænker, vi skal have det her op jo. Man kan ikke rigtig beslutte mig for, om vi skal sætte den hvide baggrund på, eller om vi bare skal stemple dem på sådan her. Det tror jeg faktisk, vi prøver. Ja, vi prøver det. Og ser, om det kan lade sig gøre. Og det her, det er archival ink. Og så er det bare med at ramme rigtigt og have meget blæk på, når man laver det. Fordi du kan ikke lave det op, når du først har sat den. Så bliver det sådan noget skævt noget, eller dobbelt, eller et eller andet i den duer. Nu kunne jeg selvfølgelig også bare klippe den ud. Så det vil den simpelthen ikke. Nu er jeg jo på den jo. Lad os lige prøve at se, om vi kan få den ind i den her. Det var fordi, jeg har puttet puder ned under den her jo. Det var ikke så godt. Lad os lige prøve at se, om vi kan det her.
faktisk et rigtig, rigtig fint stempel, det her. Der, fordi der er det der nede under. Vi prøver. Ja. Vi gør et forsøg. Må vi lige lægge noget her, så gør det nu, kan jeg. Der. Det er bare ikke sikkert, det bliver godt. Fordi jeg havde puttet puderne på. Men vi satser. Vi satser på, at vi godt kan. Så det bliver dobbelt nu. Vi er pivstive her. Jeg tror desværre bare ikke, at det bliver bedre. Jeg nu prøver at rejse mig, så kan jeg lige prøve at se, om jeg kan lægge noget mere vægt i. Og ellers må vi bare erklære det ikke godt. Så det kan jeg godt. Det ligner bare, at vi har fået skygge på. Det gør heller ikke noget. Så står der tillykke. Det blev rigtig godt. Faktisk. Og det gør ikke noget, der kom det der ekstra skygge på. Det ser faktisk lidt godt ud, faktisk. Faktisk. Nå, men vi havde kort mere færdigt. Vi lægger lige her. Nå, nu gemmer vi lige den her, men vi klapper den ikke ned, så den her, men vi klapper den anden vej. Fordi jeg tror, vi skal lige bruge det her igen. Hvor skal jeg lægge den? Vi prøver herovre. Jeg håber på det bedste. Så tager vi det her. Og så tænker jeg, lad os prøve at sværte kanterne på den her. Og der bruger jeg bare Distress Oxide, og så Vintage Photo. Jeg tror faktisk også, jeg vil gøre det med det hvide karton der. Hvor vi er jo ikke færdige med at pynte. Vi har også de der fine blomster der. Men den kan vi måske bruge her. Her. Først var jeg snart skulle købe mig en ny. Jeg skal prøve at købe nogle af de store, som jeg bruger mest i farverne. Det vil sige vintage-foto, vintage-foto og vintage-foto. Og sort. Ja. Sådan der. Sådan lidt også her. Hvad med inden i? Så kan vi bare lige gøre det stille og roligt. Sådan lige i kanten her. Sådan der. Vi skal også se, vi er ved at løbe tør for tid. Sådan. Så bliver det ikke anderledes. Vi havde ikke fået de andre. Så får det jo et helt andet look, i stedet for de der meget lyse farver der.
Det ser faktisk rigtig godt ud. Jeg tror faktisk også, at vi skal gøre det med den næste der. Så der ligger klar også derop. Jeg elsker sværtede kanter. Især i det her vintage look. Sådan her. Så tager vi det her hov. Ikke den der her. Sætter på her, tror jeg. Her til. Putter lige noget klister på der. Sætter så på. Så er den så dækket de der 23 der. Sådan der. Kunne det have været godt, hvis jeg lige havde det her? Jeg har lige en rest her, kan jeg se. Det er cheesecloth. Ostelæret, som det hedder på dansk. Til det giver lige noget mere her. Det gør jo ikke noget, at man lige får noget mere her. Sådan der. Og så en blomst hernede, tror jeg. Jeg tror faktisk, det er meget, meget, meget godt. Den her bås her. Yes. Det gør vi. Vi gør det, vi gør det, vi gør det. Så vi starter lige med at sætte den her på. Og der bruger vi puder. Det ville nu også have været fedt, hvis det var, man brugte noget af det her, hvis det var, det var sådan til et herrekort eller et eller andet. Men jeg var ikke så god til de der meget mørke farver. Jeg ved ikke hvorfor. Fordi det er jo flot nok i sig selv, jo. Men jeg er bare ikke god til det. Jeg håber ikke flere puder på. Vi tager den her vej her. Sådan der. Yes. Yes, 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 yes. Og så tager vi noget. Og lige på den her. Se, det var heroppe. Vi havde lidt, og så tager vi lige en lille her. Og en lille her. Sådan der. Yes. Fylder vi lige det her i. Skal vi se, der skal vende den her vej her, så det er over i den her side her. Men vi skal have lagt det her. Lad os se. Perfekt. Perfekt, perfekt. Sådan der.
Sådan der. Så. Så. Og så putter vi den her på med det her lim her. Så. Ah, det blev rigtig sød faktisk. Skal vi lige se, om vi kan putte noget blomstværk på den her så også. Jeg skal sidde der. Sådan der. Og kan vi se, om vi kan putte et eller andet på her? Hov. Så kan vi måske putte den her på. Den sidder godt nok fast, den her. Det er faktisk flot, at man så lige har den der guldkant rundt om. Ved du hvad? Det gør jeg. Det er så et lækkert stofblomster, det her. Så sætter vi nogle over her, så vi kan se alt det guld. Halløj. Sådan der. Åh, det blev flot. Bare at være grim til smuk lige pludselig på et øjeblik. Bare på grund af, der kommer en blomst. Det er jo imponerende. Jeg vil få sådan her over igen. Så har vi den her. Se, vi bliver færdige. Så er den også gået lige om et øjeblik. Jeg tror også, vi putter sværte på det her. På med det samme. Sådan der. Sådan der. Putter vi på her. Nej, det kom alt for højt op. Det var ikke så godt. Det er stadig godt, det her. Så må jeg lige prøve at min lille lim bagpå her. I stedet for. Det blev ikke lige så godt. Jeg tror lige, det er fordi, jeg sidder lige og stresser på grund af tiden. Den er lige ved at løbe fra os. Der er gået en time om et øjeblik her. Jeg sidder lige for højt. Det er der ikke noget at gøre.
hælder også lige på den her. Trykker den her ned. Der. Okay, så har vi den her. Wherever you go, go with all your heart. Hvor end du går hen, så har dit hjerte med dig. Med andre ord, man skal følge sit hjerte. Jeg tror, jeg sætter der. Så kan vi lige tage en blå blomst her. Det ville også være meget flot. Der. Så er det den her hernede. Sådan der. Og den sidste. Den er faktisk rigtig fed, den her. Så er der gået en time. Så vi skynder os nu. Bare for at vise, at vi kan godt lave kort på hurtig tid her. Sådan der. Kan vi have dem der. Og så tænker jeg, der var nogen herovre med de der tal på. Hvor er de henne? Der. Nå, de sidder inde i. Jeg tror lige, jeg klipper dem over her. Men jeg tror lige, jeg gemmer. Nej, dem gemmer vi. Nej. Jeg tror bare, jeg limer den på her. Jeg havde svært det. Sådan der. Så er den herud til. Bare fordi jeg kan. Sådan der.
Sådan kan vi også gøre det. Det bliver også meget fint. Nå, vi skal også det her lige med ud på dem her. Med de to her. Sådan der. Så fik vi lavet en masse kort her. Med lige en masse lim på ud på. Det var ikke så godt. Sådan der. Det blev til en masse kort her. Og den flotteste, synes jeg, er den der. Men det er også fordi, det er mere majs i den stil der. Men det var det. Det blev lige til 5 kort mere. Det var jo dejligt. Så kan de komme op i kassen. Skønt, skønt, skønt. Og så til det vil jeg bare ønske jer alle sammen en rigtig dejlig dag. Og vi ses derude. Pas på jer selv og hinanden. Hej hej.